I dag skal jeg vise, hvordan man samler en Estate 3.0. Når den kommer, basismodellen, så består den af en stor kasse, som stemmefrit. En mindre kasse her til gasflaskeholderen. Og så er der manual og slange og regulator. Det første, man gør, det er lige at inspicere kassen, at den ikke har nogen ordentlige skrammer. Det har den ikke, så den er i skyld, står ny, der er faktisk ud. Bottlen kan man lige trække ud af siden. Den er meget tung, den her grill, så når man skal den ud af kassen, så kan man lige træde ned her foran. Og så kan man trille den ud af kassen. Altså pas lidt på med at skære den, ikke helt, fordi man kan komme til at skære ned i den. Den sidder også. Inden bag gasflaskeholderen, der er der sådan nogle skinner, det der, man skal montere med. Så nu pakker jeg herinde i grillen. Der har vi en kasse med alt tilbehøret til grillen. Og så den her, det pakker jeg ud nu og fortæller. Det første vi har, det er sådan to U-skinner. Den skal vi bruge til at montere gasflaskeholderen. Den her, det er til at sikre flasken i gasflaskeholderen. Så har du en krog, så vi kan tage kulbakkerne ud. Et håndtag, så vi kan håndtere resten. Så er der en lille pose med skruer. Der er 8 små umbrago-skruer, en lang umbrago-skrue, en mellemrør og en nøgle. Så er der helosinke-håndtaget til grillen. Der er 3 mellemstykker. Der er 3 tammere, det er dem, der sidder hen over brænderne. Vi har 2 grillbakker med sådan nogle riste i. Der har vi en drypbak, der sidder indenunder brændkammeret og fanger det, der falder ned. Der er en manual. Og så har vi pakket regulatoren ud her. Der er en slange, 2 spændebånd og sådan en adapter, og så selve regulatoren. Så nu vil jeg gøre klar til, at vi skal putte alle de her ting i grillen. På selve grillen her, der er monteret en stegeplade med en wire. Det heroppe, det er sådan nogle bøjler. Det viser jeg senere, hvad de skal bruges til. Den her rest, den sidder også med en wire. Og endelig sådan en stor rest her, bliver også holdt på plads af en wire. Så det her lægger vi her. Her er den her plastik. Under stegepladen ligger der også et stykke plastik. Når man skal lægge ting ned i grillen, så er det lettest at tage grillresten af. Og så løfter jeg den her ramme op på håndtaget. Det her, det er tammer, der skal sidde hen over brænderne. Og de er lavet med sådan nogle tappe, der går ind i bagvæggen. Og brændkammer. Så man løfter den op, kører den helt ind ned og trækker den frem. Og så falder den ned i et hak. Det er det samme med. Sådan. Så har vi mellemstykkerne her. Den lægger vi bare ned i. Det forklarer vi senere, at det er, hvordan man placerer det. Og endnu har vi vores kulbakke. Så sænker jeg den her ned igen. Her til resten.
håndtaget til at hæve sænkemanden og skrue sparkålet her. Det kan man også starte med. Så er det lettere at hæve op end op. Sådan. Og så skal jeg vise jer, hvordan man skruer det her, den gasflaskeskjuler på. De her holder til gasflaskeskjuleren. Der er der stor afstand mellem hullerne her og kort afstand mellem hullerne her. Den korte afstand skal ind mod grillen. Enten så kan man skrue gasflaskeskjuleren på her, og så kører den ind, eller man kan sætte den her ind. Først. Og så monterer den hen i skabet. Når man kører stingerne ind, så skal hullerne jo line op her. Så skruer man skruerne. Det er meget vigtigt, at man ikke spænder skruerne, før man har hele gasflaskeholderen på. Så man skruer dem bare løst i foran og tilsvarende her bag. I den anden ende af stingerne, der skal vi så have gasflaskeholderen på. Nu har jeg vendt grillen om, så vi kan kigge ind bag i her. Håndtaget her skal selvfølgelig være fremme. Så stiller man den der, så hullerne liner op. Og igen her. Lad være med at spænde skruen. Bare sæt den løst i. Igen, nu er den monteret løst. Man kan se, at den er meget løst. Det er utrolig vigtigt, at man gør det i den her rækkefølge. Det her det er sådan et styr, der skal sidde her, som holder gasflaskeholderen inde for oven. Så styret sætter man ind her, og skruen den tager man ind igennem hullet her. Det bliver styret på. Så liner man gasflaskeholderen op og skruer den ind på plads. Det er den første skrue, man spænder. Når den er spændt, så kan vi bare spænde alle de 8 skruer, de 4 i bunden af grillen og de 4 i bunden af den her. Nu vil jeg vise, det er drykbakken, som sidder nede under brandkammeret. Den sidder herinde i skabet. Op under her, der er sådan to beslag, som den. Den kan ligge i, skubber ind her. Så ligger den på plads derinde. Så vil jeg også lige vise, det her det er sådan en bakke, den er tæppet fast, så der skal man selvfølgelig lige fjerne det her tæppe. Det er jo sådan en varmeskuffe, og det er så sådan en serveringsbakke, man kan tage ud og bære tingene hen på bordet. Godt, så skal vi til at montere gaslinjen. Gas-tilslutningen, det er den her nede. Vi har vendt grillen op igen. Den er på bagsiden her. Det er bare sådan en pose, der sidder og beskytter hende. Den fjerner vi her. Så skal jeg vise, hvordan man samler det her. I Danmark er det sådan, at man at det her rigtig faktisk skal monteres og organiseres. Nu viser jeg alligevel. De kan være lidt svære at få på. Hvis man lige slikker på den, så går det lidt lettere. Så kan man huske at huske bændebåndene ind, og så kan man ikke få dem på bagefter. Tilsvarende med den her. Hvis nu jeg vender den sådan her, så vender den rigtigt, når jeg har monteret. Ellers så vrider slangen, når den skal hen til gasflaskeskjuleren. Spændebånd. Når jeg har skruet den for mig, nu kan jeg skrue til mig. Så tager jeg lige sådan en her og spænder efter, så jeg er sikker på, at den er stram. Sådan. Og i den anden ende, tilsvarende. Sådan, så skal vi sætte den på grillen her. Den her, den har venstre gevind. Nogle af dem har højre gevind. Men den her, ser her, den har venstre gevind. Det vil sige, at man sådan set skal spænde modsat af, hvad man plejer. Og den skal spændes. Sådan noget rimelig fornuftigt. Man kan godt brække sådan en messing fitting her, så hårdt skal den heller ikke spændes.
Så skal vi montere regulatoren på gasflasken. Det er sådan en krav, man hiver op med tre kugler. Du går ind og låser her, sætter ned over her, skubber ned på plads, så er den låst. Nogle regulatorer, de har sådan en tændt slukker, andre sidder heroppe. Det er underordnet. Så skal vi have den ind i gasflaskeholderen. Der er det smart at sende det der, så man kan komme til at tænde og skubbe. Og den er inde på plads. Så har vi den her, den låser, så gasflasken ikke kan falde ud. Sådan. Jeg starter lige med at tage den her stegeplade af. Den kan man sætte lige, hvor man vil. Så tæller jeg alt det her ud, så vi kan lige komme ned til brænderne og se, hvordan det virker. Jeg løfter den her hæve-sænke-funktion op, så er der lidt mere plads hernede i. Når jeg skal tænde brænderen, så trykker jeg ind på knappen og drejer den imod uret. Og så begynder gassen at suse. Og så drejer den over, og så tænder den sådan en lang gasflamme, der går ind og tænder brænderen. Det fungerer fint. Det går jo lige første gang, der kan være lidt luft i gaslinjen. Tilsvarende med den her. Fungerer fint, tilsvarende her. Det brænder rigtig fint. Jeg skal så lige... hernede bag i, der sidder der sådan nogle krydstænder. Funktionen af de krydstænder er, hvis der er ild i den her brænder for eksempel, og den ikke lige tænder, så løber gassen på tværs over og bliver tændt af nabobrænderen. Det er sådan en ekstra sikkerhedsforanstaltning. Der er sådan et lille håndtag med. Det er så, hvis grillen resten er varm, så kan man stadigvæk løfte den ud og åbne. Så vil jeg også godt lige vise det her. Det er et værktøj, der er med, så man kan håndtere de her kulbakker, selvom de er varme. Hvis man vil flytte rundt på dem, eller man vil tage dem ud og skifte kul. Nu den her model har vi åbnet den op, så det er nemt at fylde ekstra kul i. Når man skal grille, hvis man placerer kulbakkerne sådan her, så har man helt ens varme, hvis man skal lave pølser og hamburger og alt sådan noget heroppe. Hvis nu jeg skal lave en stak, så vil jeg godt have indirekte varme. Flytter jeg den her ud til. Så kan jeg sætte en brygbakke her i midten. Og så kan jeg lave en stak enten på den her eller herpå. Og sidste mulighed, det er, at man sætter de to kulbakker i samme side. Så får man en meget intensiv varme. Man får flere varmezoner. 1, 2, 3. Og hvis så man med hæve- og sænkemekanismen løfter helt op her, så er der virkelig intensiv varme her. Der er sådan fire bøjler med, som har en forskellig funktion. Jeg starter med at tage resten ud. De her bøjler, det er nogen, der sidder her. De ligger hernede foran. De er lavet til, hvis man har et rotisserie, og man har noget, der er lidt større, end at man kan klare sig med den brygbakke i midten. Så har man mulighed for at sætte de her i, tage grillrækken ud, og så sætte nogle brygbakker hernede på. Man kan også godt sætte drypbakker ned på, så sætte resten i. Så skal den ligge selv, fordi før, hvor vi satte resten ned i, det kan man ikke nå. Så skal man lægge den. Der er plads nede under til drypbakkerne. Sådan der. Vi er nu klar til at grille. Lukker her. Med grillen er der en manual, der står en masse information om, hvordan man griller og forskellige fejlfinding, montage og alt sådan noget. Det har vi overstået her. Med hensyn til ekstraudstyr, hvis man har forskellige ekstraudstyr, så henviser vi til den video, der viser, hvordan man skruer rotisserier, sidebord, blus og så videre på. Fordi det er det samme på alle vores modeller. Og så vil jeg så bare ønske jer rigtig god fornøjelse.